Der er nu gået 14 dage siden, at 17-årige Emilie Meng fra Korsør forsvandt sporløst. Sidste livstegn politiet har fra Emilie er fra tidlig søndag morgen den 10. juli, hvor man på Korsør stations overvågningsvideo ser Emilie Meng forlade Korsør station gående, imens at hendes to veninder tager en taxa hjem. Herfra havde Emilie Meng ca. 3,5 km til sit hjem ind til Korsør Indre By. Her skulle hun først igennem et stisystem, før hun kom ind på den store vej Tombervej, der fører ind mod Korsør. Det er sådan, at med forsvundne personer, der skal der gå noget tid, før politiet de må sætte noget i værk. Og det er altså grunden til, at man først gik i gang med at søge efter Emilie søndag aften den 10. juli med hunde, droner, helikopter samt en masse frivillige hjælpere. Mange borgere fra Korsør er gået helhjertet ind i sagen, der oser af mystik og har hjulpet til med eftersøgningen. De har været med ude og vende hver en sten i byen i håbet om at finde svaret på, hvad der er sket med Emilie. Man har blandt andet gået fra dør til dør i Korsør by og har undersøgt et helt kolonihavekvarter. Frivillige dykkere har søgt. Der er søgt både i Korsør Havn samt i Korsør Nord. Og klaverjante er kommet med deres bud på, hvor Emilie hun kunne være henne. Der er blandt andet kommet en henvendelse på, at hun skulle være blevet set i Horsens, men det viste sig at være en anden pige, der var tale om, og altså ikke Emilie. Kort sagt er der ikke dukket nogen spor op i sagen. Til gengæld har politiet nu efterlyst Emilie Mengs taske, så hvis du ser en taske et sted i Korsør og omegn, så skal du henvende dig til politiet. Sidste søndag var Missing People i Korsør, hvor de kom fra hele landet, og 492 personer hjalp til i eftersøgningen af Emilie. Igen i dag var Missing People rundt omkring i Korsør. Blandt andet blev der søgt ved Korsør Løsgård, der er et kæmpe areal. Og så har man igen søgt ruten fra Korsør station og til Emilies hjem. Håbet var, at man for eksempel kunne finde hendes mobiltelefon eller hendes pengepung. Forleden dag kom det frem, at en kvinde havde luftet sin hund ved skinnerne tæt på Korsør stationen. Hunden kom tilbage til sin ejer med blod på tuden, men politiet fandt ikke noget ved skinnerne, men venter nu på svar på prøverne, om det var menneskeblod, at hunden havde på tuden. Hvis du ligger inde med oplysninger af en hvilken som helst art angående Emilie Meng og hendes forsvinden, så kontakt politiet på 114.